Hvem skal pifte? Kan jeg? Så er det nu! Jeg vil gerne lige starte med at sige tak til alle dem, der har bakket op om det her. Både dem, der har givet nogle gaver, og dem, som bare kommer hver gang og bakker op om det her spagdæk, og bakker op om Dortes fine pølsevogn. Jeg kommer hver gang. Det er virkelig overvældende, og det er skide flot. Nu giver Dorte gaver ud, og jeg trækker nogle navne, indtil der ikke er flere gaver. Så må vi sætte på, de alle sammen der. Ja. Der var så telefon med mig, ikke? Så vi kommer til spille igen morgen. Ja, du må ikke kigge vel. Det blev Søren Pedersen. Nej, det er Ja! Det var opvasken. En Jan, der har nummer 40, 51, 64, 72. Han er kørt. Så må det ringe til ham. Det er ikke kortet det, kortet. Også tape på. Jeg kan ikke huske, at telefonen Så har vi en her, der hedder Mads S. Joker. Den gav det er aftalt spil, jeg siger det bare. Ja, det tror jeg også, det er. Det er spændende. Så kan jeg krydde på gulvet. Så har vi en Jan, 40, 51, 64, 72. Den samme. Ja, det må han ikke. Den er ryger bare, vi tager den. Det var frisk. Det var sgu da frisk. Så har vi Ulrik Sørensen. 81, 44, 49, 44. Ja, ude med ham. Videre. Ja, vi er jo ligesom ikke skrevet noget om. Det burde man godt. Så jeg har været her på støtte. Så har vi en Lone F. Ja, den tager jeg bare. Den tager jeg bare. Lone, du ser dejlig ud i dag. Ja, da. Er du på motorcykel? Nej. Nå, det var ærgerligt, fordi det havde jeg bare håbet helt vildt, at den, der vandt den her gave, var på motorcykel. Er det rigtigt? Ja, og det er parasollen. Sej nok. Jeg taget et billede og sige, rive til Lone og sagde, du Ja. vandt. Ja, det gør vi lige bag. Jeg lavede lidt godt fornemme det. Så har vi Gunnar Mogensen. Det er gamle Gunnar. Det er senior. Nej, det er senior. Det var så fint, det der. Så har vi, står der Lav. Dalhus. Et eller andet. Ja, det er mig. Så har vi Søren Rasmussen. Med 61, 30, 87. Det kan egentlig godt være, ja. Det var godt, han kørte ind, han fik den plads der. Så har vi Alex. Han vinder ikke en skid. Men han kører. Han kører på det kalder. Mange tak. Så har vi, står der Mille. Eller Mike. Mike. Jamen, så ved du, hvor du skal hen, Mike. Glædeligt. Så har vi Torben Toft Pedersen. Skal jeg ikke hjælpe med det der? Jeg tror, du læste forkert. Jeg tror, det stod Brumpe. det er næste Det er næste, der mangler, ja. Så har vi Brian. Laura. Jeg tænker, det er dig, Lars. Du har kun skrevet Brian, ikke også?
Hvad starter dit telefonnummer med? Hvad starter dit telefonnummer med? 87,5. Nej, så er det ikke dig. Det er 16. Der er 3 krydser der på, det er lige. Så er der Lone igen. Ja, det er nok, fordi hun har skrevet mit navn. Hun skulle have skrevet mit navn. Nå, det var synd for jer. Det er ærgerligt. Hvad fik jeg der? Eller hvad fik hun? Det kommer altså ikke. Det er nogen, der Selv så hvem der skal have. Hvem skal have fra sådan. Nå, jamen, den tager jeg. Så har vi sgu Brumme. Jeg er sikker på, at den bliver ejet fra den telefon lige. Den er bare så lige der på for en der. Der går hun i grøn. Så er der to, der lige to næste gang. Ja, det kommer hun bare. Nej. Lige når der kører en Hvad skal Lars have? så går hen ud. Anders T. Der har hun en stor super. Ja, på og to. Jamen, jeg mener helt om bagved. Der har hun jo Anders sådan T. en stor en. Anders Jøj, eller hvad? Nå, har du 262? Jamen, så er det Anders Jøj. Undskyld, det er lige der ting. Det er ikke Så har vi en Leon. 2494, så lidt mere. Vi burde alle sammen sende en sms til den, ikke? Jeg tænker, Pølsvogn sender en besked til. Så har vi Henriette. Kan du stå det? Måske, ja. Har vi en Henriette eller Henrik? Det kan godt være Henrik. En Henrik måske med 2124 2306. Det er Henriette. Det var godt for Bare op Henriette. Jeg er ikke god til at læse. Så er det et eller andet mærkeligt forskrift, som man ikke lige kan tyde. Så har vi den aller sidste. Og det var til Jens D.V. Han var der. Tusind tak for alle. Hallo, hvad med kagefadet? Kan vi se, at vi trækker en råber til en kage? Står det? Hende kage i skraldespanden. Nu. Det kunne vi ikke, der er lidt noget Rikke.